Nej, vi chaser ham stadig. Men der er stadig ham på posthuset også. I får ham jo ikke, ham der. I får ham jo ikke. I får aldrig indhentet ham. Ja, men det er empty. Ellers havde han skudt os. Fuck, det er dumt. Vi skal bare kite ham, Sigurd. Løber han direkte mod Whitestone? Prøv at se, om vi ikke kan få ham hen mod Rocky. Eller mod Safe. Hvorfra? Hvorfra? Jeg skrider, vi ses, drenge. Det er dumt. Hvor er det dumt, det der. Hey, yeah! What you want, bitch? What you want? Overlevede. Hvad sker der, dreng? Hvad er det, der sker? Jeg døde. Hvordan? Men knife. Døde du til en knife? Ja. Den gav mere skade end hammeren. Hold kæft, et cirkus, mand. og der er som sagt stadig ham nede på posthuset. Ja. Jeg lukker bare direkte ind med en. Det kan jeg da godt forstå. Jeg løber lige ham her hjem, og så kommer jeg ind.